Er der maling på vinduesglasset eller stikkontakten, når maleren er færdig, vil kunderne opleve det som dårligt håndværk. Derfor er det meget vigtigt at være omhyggelig med beskærarbejdet. For at lette arbejdet med beskæring er det vigtigt, at farven har den helt rigtige konsistens. Ved frihåndsbeskæring er det en fordel at anvende en stor pensel, der giver god støtte. Her bruger vi en 100 mm fladpensel. Beskæring med stregtrækker og lineal kræver, at maleren løbende kontrollerer malingens konsistens. Når linealen sættes på væggen, er det vigtigt, at den afrundede kant vender indad. Beskæring kan også ske med en beskærerpude, der er let at arbejde med, da den ikke kræver nogen optegning, før arbejdet kan gå i gang.